Er du lige så dårlig som mig til at huske at vande dine planter, så prøv at se den her fine kat her. Den er sur lige nu. Og hvis jeg stille og roligt prøver at fylde vand i den her, så skulle den forhåbentlig lige om lidt gerne begynde at blive lidt mere glad. Se hvor meget vand den gerne vil have her. Begynder den ikke lidt nu? Jeg kan også skulle speede det her lidt op. Jeg vil helst ikke sådan lige, hvor det flyder ud over det hele. Nu begynder den at blive lidt mere glad, synes jeg. Nu begynder den at blive lidt mere glad. Og så kan man simpelthen se på den, at nu er den glad. Så behøver jeg ikke vande min plante mere. Super smart. Og så har den simpelthen sådan noget vandingssnor hernede i bunden, som simpelthen tager vandet hernede fra. Hvis vi kigger herunder. Og så via det her snor trækker det op til planten, så den har det her vandreservoir nedenunder. Også her selve mekanismen befinder sig i forhold til at få øjnene til at blive glade. Så hvad med en kat, der er glad eller sur, når du glemmer at give den vand? Den kan i hvert fald købes inde på 3dhygge.dk.